Lige børn leger bedst. Det er et samlet værk på 8 malerier og 3 tegninger med tilhørende teksten. Værket udspringer i min egen langtidsanbringelse i 1956 til 1970. Det har taget 7 år at virkeliggøre det, men det har taget hele mit liv at lave det. Min journal har kun 5 linjer. Det er da ikke meget, det jubler i. Så jeg kan ikke få erstatning for de 19 år og 10 måneder, jeg var anbragt. Det er der også mange andre, der ikke kan. Så længe vores anbringelser skal føres som bevisbyrde i de danske retssale. Endnu en ydmygelse og endnu et overgreb. Det er min holdning og overbevisning, at vi alle skal have erstatninger for vores anbringelser i 50'erne og 60'erne. Alene på vores navne og stamnummer for den gang. Og så er det deroppe. Syltekrukken. Til alle os børn, der var på spæd- og børnehjemmene i 50'erne og 60'erne, og som må nøjes med en undskyldning og ingen erstatning. Det var ikke nødvendigt at skrive journaler, da vi alligevel skulle være på hjemmene, fra mødrehjælpen til spædbørnehjem og så videre til børnehjemmet. Som 2,5 år, der var vi gjort renlige. Vi brugte ikke sut, og vi var holdt op med at græde. Når vi var konfirmeret, var det ud. Barndommen var holdt op, den var slut. Ingen journaler, plus minus 14 års indespærring, afstraffelser, skurpulver, renlighed, lange lige gange og små mørke rum. Vi skal være glade og taknemmelige. Det er vi ikke. Vi er først lige begyndt at græde. Tiden har indhentet os. Selvom vi løb alt, hvad vi kunne, for at passe ind i et samfund, som ikke vil vide af os alligevel. Det ubevidste sind. Det er måske en lidt sen udmelding at komme med anklager og erstatningskrav efter så mange år. Men det er mange års konstante ydmygelse og overgreb af forsvarsløse børn, der i forvejen ikke havde nogen rettighed overhovedet, troede vi. Det startede allerede på spædbørnehjemmet, hvor vi var lagt ud til adoption, selvom vi ikke skulle adopteres, hver søndag eftermiddag på lange borde, kun iført små undertrøjer og bare røv. Vi lå på maven. Hvorfor? Det er så sødt med små barnumser. Det ene overgreb tager det andet, og når man inderst inde ved, man er mindre værd end en god hund. Børnehjemsunger lyver og har en livlig fantasi, det ved en hver. Jeg var den første pige, der kom ud for noget ved børnehjem efter konfirmationen i 1970, som ikke havde født et barn, inden jeg blev 15 år, i børnehjemmets 52-årige lange historie. Før 61, når uheldet var ude, og man ikke var konfirmeret endnu, blev man sendt til Sprogø. Efter 62 hed det ude ved pigehjem. Jeg tror ikke små piger og drenge, uanset årstal eller århundrede, render bevidst rundt og tilbyder sig selv til ældre pædofile mænd og kvinder. Grunden til den sene udmelding, det er så voldsomt og skamfuldt, at man prøver at leve med det, eller rende fra det, leve sig til en anden barndom. Men med tiden indhenter det en, bundfaldet ryger op til overfladen. 40, 50, 60 år senere står man og har lukket døren op til det ubevidste sind. Det man ser er det man løj sig fra eller løb fra. Det kan vælge den hver voksen mand om kul. Hvad så med et barn på 50? Kosteskabet. Isolationen i det lille lukkede rum, hvor mørke og kulde omslutter dig totalt, sammen med lugten af fugtige gulvkluden. Sådan ophold natten over i et aflukket køkkenbygning er rigtig sundt for en 8-årig. Selvom det var meget moderne i 60'erne med visualisering og ud af kroppen oplevelser, find dit indre barn. Med rigtig god tid de 12 timer jeg var her, var jeg nødt til at sidde mellem gulvspanden og slå en baglæns koldbøt inde i mit hoved. Og selvfølgelig tilbage igen. Da døren blev åbnet kl. 7, blev der bare sagt, gå op og klæd om, du skal i skolen. Da jeg gik ud af kosteskabet, smækkede døren også i til min underbevidsthed. Kosteskabet var i bryggerset. Ved skolestart i 2. klasse begyndte ens arbejdsliv også. Vi gled stille og roligt ind i børnehjemmets arbejdsgang. Vi slog græs, lugede køkken, have, hakke læbælter så langsomt lå et år,
pudse sko, vaske gummistøvler, skrælle kartofler og gulerødder. Dække bord og vaske op. Ikke kun til en lille familie, men til et helt børnehjem. 4-5 voksne og 18-20 børn. Torsdag var det min tur til at skrælle kartofler. En hel spand fuld af iskoldt vand og et totalt nedkølet bryggers om vinteren. Jeg stod på tæer blandt andet for at nå op til vasken de første år, men også for ikke at stå direkte på det kolde klinkegulv. Så jeg skiftede ben for at holde det ud. Som sagt var det også moderne i 60'erne med lårkorte kjoler og knæstrømper. Så tak for forklædet, det lunede virkelig meget. Da jeg blev 10 år, overtog jeg også chancen med at vaske gryder, potter og pander efter aftensmaden i de selv samme bryggers. Hvad fanden har jeg gjort dig? Skammekrogen. Skammekrogen var i spisestuen, der selvfølgelig var lige så steril som resten af børnehjem. Et meget lavt bord placeret midt i lokalet, en skink, et klaver til morgensangen om søndagen og et ur tik-tak, tik-tak. Vi spiste altid i dybeste stilhed, mens forstanderinden rettede os ind. Hop med hovederne og hold rigtigt på gaflen og hendes blik gled rundt. Andre gange gik hun rundt bag stolen og inspicerede ører og hals, og vi sagde ordentligt med armbrød. Det gør lige så ondt på mig, som det gør på dig. Hun må fandme da have været slem. Når gongongen lød 5:30, kunne vi love aftensmaden på et kvarter 20 minutter. Når vi stod i skammekrogen, var det som regel hele eftermiddagen og til efter aftensmaden. Der var vi usynlige. Vi blev ikke talt til eller råbt af. Vi blev øvet aldrig talt med, og vi talte aldrig sammen. Skammekrogen gav et rigtig god lejlighed til at forsvinde ind i en anden verden. Vi var aldrig alene. Når vi var på væse, og det tog mere end et par minutter, blev døren låst op. Overvågningen var total om dagen. Men mærkeligt nok var vi overladt til os selv om natten. Døren mellem pige- og drengegangen blev låst kl. 21 og låst op igen kl. 6:30. Så kom der en voksen rundt, og det forventes, når hun lukkede døren op, gik hen til vinduet og trak gardinerne fra og var på vej ud igen, at vi stod ved siden af vores seng. Godmorgen, en ny dag er begyndt. Når vi gik ned ad trappen fra værelserne, kom vi først op igen, når vi skulle sove eller var syge. Der var ingen private ting på vores værelser, som var 2-, 3- og 4-mandsstuer. Men vi havde hver især en hylde i en række skabe i legestuen. De øverste hylder var børnehjemsting, og de nederste var vores. Når vores ting ikke mere kunne stables, så døren kunne lukke, blev der ryddet op. Den her brandbil er du blevet for gammel til, og så røg den ud eller op i børnehjemsskab. Alle fødselsdagsgaver og fødselsdagsinvitationer var forbudt. Børnehjem var hermetisk lukket. Der kom ingen ind, og vi kom andre ud. Enten til spejder, moderne dans og i skole. Spejder har jeg haft brug for rigtig mange gange i mit liv. Men foxtrot og wienervals. Et til og gå og gå. Offentlig udskamning. Tissebukser og ble var det faste ritual for de små, der var sengeveder. De fik lov til at gå hele formiddagen med gammeldags ble og blebukser. Det er ældgammel viden, at når en bliver straffet, uanset om det er skammekrogen, kosteskabet, kælderen eller klippegræsset med en neglesaks, ordblinde, der skal skrive den samme lange sætning 20 gange, eller højtlæsning i karakterbogen med aftenbord, så ser straffen i os alle. Jeg har prøvet at pille det af, men det er desværre blevet en del af min DNA. Føns. Nåbe børnehjem havde et sommerhus i Føns, Bullerborg hed den. 8 køjer, lille køkken, stue med 2 lange bord og 3 sovepladser. Ingen strøm, ingen vand, ingen toilet. Men et gammeldags udendørs lokum, og vandet blev hentet fra pumpen ude på marken bag ved huset. Foran lå stranden kun 20 meter væk,
og prikken over i en stor ro bådtræ. Når skolerne lukkede, flyttede børnehjem til følges hele sommerferien. Det var ikke mindre end paradisets have for os. Skide værre med en dårlig sommer med blæst og regn. Vi var frie og måtte løbe bare til. Men selvfølgelig ikke længere end op til pumpen og tilbage igen. Ned til vandet og tilbage igen. Ikke noget med at løbe ud til siderne. Juleaften var det andet højdepunkt. Det var til gengæld en aften, som var svær at matche senere i livet for enlige mødre og små børnefamilier. Juletræet nåede helt op til loftet i spisesalen, som var pyntet op til lejligheden. På det lange bord var der en rigtig broderet juledug, bordpynt og levende lys, og vi var alle sammen blevet skuret og skrubbet og iført børnehjemmets pæneste tøj. Det var ikke tilladt at tage hjem til jul. Første juledag. Din vilje sidder i min lomme. For at alt kunne foregå i god ro og orden, var det kun tilladt at få 3 gaver per barn. Børnehjemmens nummer 2 fra børne- og ungdomsværnet i Odense, og nummer 3 gaven for familien, hvis man havde nogen. Det var også den gave, der kom ind på den lille hylde i legestuen. De andre 2 gaver var som regel noget, der kunne få indgå i børnehjemmets hverdag. Lige børn leger bedst. Den erfaring slog hårdt ned første gang, da jeg blev sat af på Sønder Neve Efterskole som 14 år i 1970. Lige konfirmeret, jeg har også lige mistet min mormor. Det taler vi ikke om. Der stod jeg med hele mit udstyr i barndommen i en plastikpose og ingen hjemmeadresse. Hej, jeg her er Anne-Marie, stamnummer 872. Jeg har overhovedet ikke nogen erfaring med, hvordan man opfører sig i det offentlige rum. Jeg har lige tilbragt hele mit liv i et militært børnefængsel med meget lidt udgang og meget lidt besøg. Når jeg ser tilbage på mit liv, så kan jeg godt se, at det har været sparsomt med lange, lige, nære venskaber. Jeg har 2, måske 3, måske. De andre er døde for mange år siden. De var ikke favoritbørn, og de bad heller ikke om hjælp. Et tilbageblik. Jeg her er Marie Regitze Petersen, og jeg er født på Mødrehjælpen i Odense lige efter aftensmad. De gifte kvinder til højre for hovedindgangen, og de ugifte til venstre. Jeg er født til venstre. Mødrehjælpen, spædbørnehjem, børnehjem, pigehjem, skole, efterskole og familiepleje. I alt 19 år, 10 måneder i træk. I efteråret 1970 var det nok. En tidlig mandag morgen tog jeg op til Silkeborg. Op til 2 piger, jeg havde lært at kende på Rønshoved Højskole om sommeren. På 3. sal i Amaliegade 4 lærte jeg at købe ind, lave mad til husbehov, gå på møntvask, ringe i telefon, i det hele taget, hvordan man agerer ude i samfundet. Jeg tog tog til Aarhus hver morgen og passede min tegneuddannelse, og de tog på seminariet. Men alting har en ende. I 1978 skilles for mig. De skulle videre, det skulle jeg også. Ud til ungdomsarbejdsløsheden, som var enorm dengang. Efter et utal af specialarbejderkurser og unge i arbejde i skovene omkring Silkeborg, en meget lille tegnebutik på Søndergade, torvedag hver lørdag, så huslejen var hjemme. Så kom igen et par år med tog til Aarhus på Kunstakademiet i Vestergade. I 1986 blev en lille tegnebutik til en tatovørforretning i Nygade. Det var rockerrul, AIDS og rockerkrig. Og som landets eneste kvindelige tatovør siger det sig selv. Jeg fik en meget hård start de første år. Jeg var alene om forretningen hver aften. Det jeg overlevede på var, at jeg kunne tegne, og jeg var for børnehjem. Så på den korte bane var det en vanvittig hård tid, men også med mange lyse og sjove timer, som er nødt at være for ugen i dag. På den lange bane vandt jeg på mit tegnearbejde, og jeg i 1991 lukkede Rockerol-butikken og flyttede ned på Frederiksberggade.
hvor der ikke mere var bajer og joints i forretningen eller hjemme hos mig. Det var slut. Jeg stoppede som tatovør i 1999 efter et trafikuheld, hvor jeg fik et alvorligt piskesmæld. Nytårsaften år 2000 stod jeg alene og så ud af vinduet i mit lille træhus ved Kongensbro. Jeg så alt fyrværkeriet ind over Silkeborg, da det pludselig gik op for mig, at jeg faktisk overholdt et løfte, jeg gav til mig selv i 60'erne på noget børnehjem. I de lange mørke nætter, hvor jeg sad på min seng, eller gik rundt på de tomme gange. Når jeg blev stor, så ville jeg lære at tegne professionelt og overleve til årtusindskiftet. Det har jeg gjort. Jeg solgte mit hus ved Kongensbro i 2005 og flyttede tilbage til Fyn. Det blev til 30 år i Jylland. De 2 huse, jeg har haft, er også nogenlunde de eneste faste adresser siden Amaliegade 4. Ellers så hed det Thomson Glen Caravan 14 fod. Et utal af baggård, haverne og skovene omkring Silkeborg. Smukke omgivelser af kildevæld. Festivaler, havnepladser og markedspladser som tatovør. Nu har jeg igen været på Fyn i 20 år. Jeg har solgt mit hus og er flyttet tilbage til Jylland. Ringen er sluttet. Jeg er 70 år, og jeg har holdt op med at løbe efter mig selv, efter mange års overlevelse for godt og ondt. Jeg har lært at omgås mig selv, og jeg har accepteret, at jeg er den, jeg er. Et liv til venstre for hovedindgangen. De tomme tuber symboliserer det rum i din bevidsthed, som du bliver nødt til at fylde op livet igennem, med alle farverne, tro, håb og kærlighed, alle de lyse timer og fugleklyde. Andre kan desværre ikke fylde dem for dig. Vi hopper og vi springer, når vi ikke er i stand til at fylde de tomme tuber med farverne igen, fordi nogen tog dem fra os. Så fylder vi dem tit og ofte med afhængighed, tankemylder, og kom så og gå din vej. Jeg vil ikke danse med dig. Når jeg er død, så dør førstehåndsberetningen også, sammen med den ubekvemme sandhed. Det var det.